Altså, det er kommet lidt nyt i dag. Vi har fået den lille sti. Der var nogen, der havde bøvlet med at købe til at begynde med. Kan I ikke købe premiumudgaven, så anbefaler jeg at prøve at genstarte deres enhed, så virker det. Men jeg har lavet en video af den lille sti premiumudgaven, lidt med hvad gevinster det er at få derinde. Så er der kommet et nyt katalog, der har jeg også lavet en video, en lille en, som fortæller det. Og så er det, jeg har lige fået samlet nogle siloudvidelser sammen på min hovedprofil, som jeg også har skiftet level i dag. Det kan I også se, når I ser videoen færdig. Og de siloudvidelser, hvor jeg har på min hovedfarm, dem udløjer jeg lige i en lille konkurrence. Nu her om lidt. Og så må vi se. Og den der venner skulle gerne kontakte mig inden for en times tid eller sådan noget via PV. Det er, hvordan konkurrencen bliver, det finder vi lige ud af, men vinderen, som bliver trukken, som jeg trækker faktisk forholdsvis hurtigt, skal jeg gerne kontakte mig inden for en time, så jeg kan komme af med de siloudvidelser, for så sælger jeg det bare i avisen. Så, men som sagt, der kommer en lille video om den lille sti nu her. Så kommer det lidt om en ny katalog, og så lige lidt om det der kære nabolagsbegivenhed der, som vi har kørt. Den kommer jeg lige til at hoppe ind på. Samlet så kommer den til at være en kvarter 17 minutter, den her video. Så, men til gengæld så er det også lige en lille kort konkurrence, et eller andet sted i videoen, som folk skal svare på, hvis de vil vente. Og det nærmer sig faktisk 89 siloudvidelser, sådan godt fordelt over alle tre ting. Så jeg håber, I kan bruge det her til noget, og så spørger I. Og så ved jeg, at det skulle komme noget spændende her op til weekenden, har jeg ladt mig fortælle. Så det er jeg lidt spændt på selv over, hvad det sker. Men I kan jo eventuelt prøve at komme med noget gæt, hvad det kunne være. Tak fordi I ser med. Hej. Og her er lige en video med den lille sti. Jeg havde lidt udfordringer med at købe, så for det ville jeg sådan have haft med på med at gå ind i Supercell. Men det var jeg nødt til at gøre, for det driller skulle lige lidt. Kan jeg se, at jeg er ikke den eneste, der havde den udfordring. Men jeg har i hvert fald fået den lille sti nu her, og har åbenbart for mange nøgler samlet sammen igen. Men den lille sti, som sagt her, vi skal køre x antal mange lastbiler, og så se 50, 75, 85, 90, 100, 110, 120, 130 diamanter, hvis man har premium. Derudover så har vi det der hatter der, det er jo igen 50, 100, 125, 175, 200, 250, 275, 375, 425, 425 hatter, plus vi har nogle af de der kister der, og det bliver jo så interessant, hvor mange af de ting jeg har, og det kommer vi til. Så skal vi lige have knaldt en masse lastbiler afsted. Og jeg er faktisk slet ikke forberedt på det, men nu kører vi bare lige, tager vi lige i første omgang, indtil vi har det her daglige mål nået her. Det er ikke noget, jeg kører, fordi jeg ønsker faktisk, jeg har ikke et behov for at udvide min silo. Jeg synes, jeg har plads nok. Så jeg koncentrerer mig hovedsageligt om at få til laden. For der er level 256, det kan også over 20 diamanter, og så vil vi gøre det. Så det var
Jeg lavede en konkurrence om lidt her med de der siloudvidelser, jeg har på lager. Nu må vi se, hvor langt vi nåede. Om det er langt fra nok, så fortsætter vi. Så det starter væk et godt stykke vej. Og jeg kan godt forstå, at når man ikke har en stor lade, at man har lidt svært ved at overskue og køre så mange lastbiler her. Jeg har ikke nået at få det fyldt ordentligt op fra sidste uges Derby endnu. Så derfor så kan jeg godt gå hen og få en lille smule udfordringer. Må vi se, om jeg egentlig har nok, jeg kan køre nu her. Begynder jeg faktisk lidt at være i tvivl om. Hvis ikke andet, så hvis man har en XP-forstærker og en Coins-forstærker, så kan det egentlig godt svare sig, når du kører, når du laver den lille sti her. For det er jo faktisk lige et par stykker mere. Håber jeg, at det lykkes mig. Så sådan der. Se, og så er det med den første cowboyhat her. Ja, tager vi stien der. Mønter, dem gider man egentlig ikke. Ja. Og så nogle hatte og ja. Og det er så det der med, at man så ikke kan få lov at tage alle gevinster, fordi man har for mange mønter på lager. Og det er sjovt. Dem på den ekstra op, dem kan man godt tage i den øverste række. Dem på den nederste række kan du ikke få lov at kollekte. Det er nok fordi, at det er jo premium, det har man betalt for. Kunne jeg forestille mig. Nej. Det var en ny en. Det var også en ny en. Jamen ved du hvad, det er jo da helt vimmer det her. Nej. Får jeg så den anden nu her? Nej. Tager vi den der. Men
Og her har jeg fået at vide, at jeg skal tage markørpinden. Jeg har en Holøjsa, som ellers skælder mig ud. Men det var faktisk 4 nye ting. Det var faktisk ikke så ringe. Men ja, og så mangler vi de der nøgler der. Jeg ikke kan kollekte. Juni overraskelse, den skal vi lige se om Vestlandsalon. Var det den, jeg manglede? Jeg kan næppe huske det, for det her skal jeg i hvert fald ikke. Men jeg skal lige se om var det ikke sådan, den hed? Nå, saloon med 2 ord. Ja, det kunne man selvfølgelig. Man skal jo bare lige skrive, hvad det hedder, jo. Den har jeg. Nå, jamen så er det ikke. Men det er jo i hvert fald den måde, som jeg kører lille sti på. Og hvis man har problemer med at købe den lille sti, så jeg var nødt til at genstarte min enhed, før jeg kunne få lov at købe i dag. Så det var faktisk det fra i dag. Og så 2 gange coins, så alle jer, der har samlet dyner. Det er i dag, I kan sælge dem til gode penge. Så, men tak fordi I kiggede med. Hej. Jeg har lige lavet en lille konkurrence med de der siloudvidelser, jeg har foretaget mig sammen. Se I hele videoen, så kan I faktisk forholdsvis nemt finde svaret. Men hvor mange marker har jeg, hvor jeg kan plante afgrøder på? Blandt dem, der trækker, eller svarer rigtigt, trækker jeg en vinder inden for en lille times tid. Eller vi kan jo sige, at tager en time fra jeg lægger det op, så har jeg en time til at gætte. Og så derefter, så har jeg yderligere en time til at hente gevinsten. Så fra videoen bliver lagt op, en time til at gætte. God fornøjelse. Hej. Så er det lige anden del nu her. Det er jo det her nye katalog her, med, hvor vi skal bruge de her hatter her. Og det er okay. Ikke engang nogle dekorationer. Men det kan være, at jeg får den der, og jeg mangler nu her. Det gør jeg ikke. Sådan der, så har vi noget lavede pakker. Må jeg ikke? Ja. Ja, bygkasse kan måske være interessant. Det var den nemlig med de der kortstykker der, som vi skal bruge til udvidelser.
Og XP kan vi jo altid bruge. Og det afhænger af, hvad level man er i, hvor mange man får. Og det var sådan set, det var interessant. De her lokumsruller der, er okay, kan jeg godt bruge her. Og jeg skal jo huske at tage markørpinden, siger kære Inger, så det må jeg heller huske at gøre. Og jeg må tage markørpinden en gang til hende. Skal vi have lidt mere af de der kort, så ja, vi skulle så dejligt. Se, og det var jo så, jeg har 70 har det tilbage. Så tager vi lige en gang løjser der, og vi tager dem der. Og saverøkser, det kan I få alt det I vil. Og siloudvidelse, det gider vi simpelthen ikke at bruge. Så det kommer de nøgle af. Men det er jo så det nye katalog nu her, og så kommer det jo så om 3 dage igen med XP og lidt udvidelser. Og der om 6 dage igen, der får vi så en cowboyhat der, og der kunne man jo så være heldig måske at få. Det var heller ikke interessant. Nå. Men det bliver jo spændende at se, hvad det kommer til at gå op i løbet af de næste lille uge siden. Men hattene, de skal nok komme helt af sig selv. Det skal I ikke være så nervøs for. Så, det var i hvert fald lige med det nye katalog. Og så kan jeg lige her gå ind i, jeg ved ikke, hvorvidt I forskellige er. Der mangler jeg lige lidt. Så. Og jeg er så håbløs bagefter med det her nabolagsræd. Det ligner slet ikke mig. Normalvis så har jeg høst til løg. Det skal vi lige have plantet nogle løg først, jo. Se. Og så svampesuppe. Heller ikke færdig endnu. Men kun 50 point fra og samle 3 produkter fra Sushi Bar. Nå. Ja, men vi kan da lige sætte sådan 3 over der. Jeg kunne godt lige tænke mig, at vi lige fik en opgave, jeg kunne fuldføre nu her. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, se, og så kommer vi til at kunne fuldføre en opgave. Så kommer vi nemlig lige op og får hele 5 diamanter. Så, men det var lige kataloget, og så fik I lige indblik i, hvor langt vi er i nabolagstræet. Så det var faktisk det i den her omgang. Og så ser vi, hvad der sker i løbet af ugen. Jeg har hørt, det skulle komme lidt spændende i weekenden, så vi må lade os overraske. Hej. Ja, den blev lidt lang i dag, det ved jeg godt, men sådan er det nogle gange. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Er der nogle spørgsmål, så stiller I dem bare, så skal jeg nok prøve at svare på det så vidt det er muligt. Jeg har fri fra arbejde resten af dagen, så jeg har tid til at sætte og svare, hvis det er. Så god dag til jer endnu. Hej.